og velkommen til endnu en video. I dag spiller vi med min nye kæreste. I har ikke engang hørt, at jeg fik en ny kæreste. Men ja, vil du sige noget? Hej. Nå. Men i denne video kommer vi til at spille Roblox, fordi at I kender mig som en, der elsker Roblox, og ja. Men hvad skal der? Hvad? Og det er episode 1. Nå, episode 1. Og den her gang kommer vi rent faktisk til at lave flere episoder. Ikke ligesom min første Roblox. Men ja. Lad os komme i gang. Og forresten venner, der er en meget ond person, der hedder The Cool Guy, som konstant joiner os. Så, du fik en diamond hjelm. Ja. Kan du bygge lidt ud? Men han konstant joiner os, og han er meget ond, og ja. Så hvis I ser ham, så please sig til, fordi jeg kan ikke lide ham, og det kan ingen. Ja, det Nå, han har en ven, som hedder, det er præcis samme som mit Minecraft-navn, men bare med et total. Ja. Hey. Upsis. Hvad fik du? Skubben. Okay. Ban ham. Okay. Kan du? Nej. Okay, venner. Emilie kan ikke høre mig lige nu. Men hun ved ikke, at The Cool Guy er... Hun ved ikke, hvor ondt han er. Nå, men ja. Han er meget ond, og... Men okay, der er Cool Guy i livet. Men ja, jeg sætter mig på en mute, så... Ja. Okay, det er sindssygt mærkeligt, at han hele tiden joiner, og så lige var du enig? Emilie, Ja. se min hånd. Han tog den. Okay, venner. Imens at I bare sådan venter på noget, så cutter vi lige her, og så miner vi lidt. Okay, vi ses. Okay, venner, vi har minet lidt, og vi har nemlig noget armor. Sådan virkelig. Se. Og her er der nogle ekstra ting, og den er totem. Jeg kan ikke se, hvad hun har i hendes inventory, men ja. Okay. Jeg går i gang med sådan expand øen. Udvide øen. Er det okay? Emilia? Ja. Jeg expander lige nu øen. Okay. Venner, hun var på mute i et sekund, sådan rigtigt. Og hvor jeg ikke kan høre hende. Og nu er jeg på mute. Men det var lidt mærkeligt. Hvorfor var hun på mute? Er der noget, hun gemmer fra mig? Sikkert. Nå, jeg sætter mig på en mute. Okay. Emil, du droppede nogle blocks. Ja, det ved jeg. Ja. Jeg har lige fundet en fejl. Det er da fedt. Helt dig med pickaxe allerede. Mærkeligt. Venner, vi cutter indtil jeg er færdig med at expand. Men ja. Venner, jeg laver en surprise til en herunder. Ja, vi fik en vandspand over en lavasmand. Så ja. Ses når jeg har lavet surprisen.
Okay venner, jeg er færdig med surprisen. Jeg har lavet det her banner, og så har vi, og hun har fået diamond armor. Fuld, jeg har ikke. Men ja. Har du lært det? Nej, jeg har ikke lapis. Nej. Ja. Venner, når jeg har fået fuld diamond armor, så stopper jeg videoen her. Så stopper jeg videoen, når jeg har fået fuld diamond armor. Så ja, 2 sek, venner. Okay venner, min kæreste kunne ikke spille mere, fordi hun skulle et eller andet. Og så nu virker min trampolin sådan. Det er lidt sjovt. Jeg hader det nogle gange men fall damage. Jeg tror man skal blive ved med at hoppe. Okay, man dør. Men jeg fandt ud af, at jeg så havde diamonds. Og jeg tror jeg ikke engang havde dem. Nej, jeg tror ikke jeg havde dem før. Det kan jeg ikke have. Ellers vil jeg se dem. Jeg tror ikke Emilie har droppet dem så. Nå. Men nu har jeg fuld diamond armor, så nu har jeg sådan mange. Så videoen ender her. Videoen ender lige så snart, at jeg kommer herop, og vi ses.